velkommen til den her video. Det er part 2 om den libysanske heste. Hvis I ikke har set min sidste video, så tjek den lige, fordi det er den, I skal se først. Det her part 2 ofte. Altså, jeg måtte ikke købe det, men så havde jeg tænkt på, at jeg faktisk godt... Jeg havde hørt om Star Stable Hose om lang tid, og så tænkte jeg, at jeg lige så godt kunne installere det, så jeg kunne give, så jeg kunne træne min hest. Og så kunne jeg nemlig komme, så kunne jeg træne den her, når jeg trænede den til level 10, så kunne jeg give den til Star Stable Online, og det er nemlig en libysaner. Den hedder Sunny Butterfly, og den er kun i level 2, men det bliver faktisk ret nemt at træne den, se. Så vi skal bare prøve at gøre det bedste, vi kan. Og så håber vi, at vi kan. Jeg er så glad for, at vi kan det her, seriøst. Jeg er så glad, og vi kan alle sammen gøre det sammen, hvis vi hjælper hinanden. Og så please tryk på abonner-knappen. Det vil gøre mig rigtig glad. Det er så okay, hvis I ikke vil. Men det vil gøre mig rigtig glad, hvis I gør det. Nå, okay, videre til sagen. Okay, jeg er snart i level 3. Det her er faktisk rimelig nemt, synes jeg. Okay. Så, det var også ret nemt. Whoop. Okay, så giver jeg noget vand. Det er en sort libysaner. Jeg har aldrig set en sort libysaner før. Men det kan være, den bliver hvid, når den vokser. Det ved jeg ikke lige meget. Okay, det er sidste ting. Og så kommer vi allerede i level 3. Nam, nam, nam. Det passer faktisk ret godt, fordi den hedder jo Sunny Butterfly, og der flyver hele tiden sommerfugle rundt her, når vi laver på missionen. Jeg kom i level 3. Hentet. Yes. Sunny Butterfly er træt. Lad den hvile. Du kan spille videre med Sunny Butterfly, men den stikker ikke i niveau før i morgen. Hvis du vil blive ved med at lade din hest stige op i niveau i dag, kan du give den afgøre at spise, så den får mere energi. Okay, så jeg skal lade den spise, hvis jeg gerne vil gøre mere. Vil du gerne have det her? Nej, det vil du ikke. Vil du så have det her? Nej. What? Hvad vil den have? Jamen... Vil den ikke? Ja, sådan. Okay. Vil du have en gulerød? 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 Nå, det gør den ikke. Det her er dårligt. Jeg har ikke mere mad. Vent! Jeg kan gro mere mad. Oh my god, hvorfor tænker jeg ikke på det? Jeg er så dum. Jeg ser bare en video. Se hinanden. Ja, lige meget. Åh, shit. Jeg hader virkelig det her. Nå, men jeg laver part 3 om lidt.